Forfatterne til det her basistema, HTML5 Blank, har været så venlige allerede at lave de mest basale template-filer, vi har brug for. Når jeg ser på min indeks-fil, så kan jeg se, at jeg får hentet min header, jeg får hentet min sidebar, jeg får hentet min footer, og jeg får hentet noget indhold. Indholdet kigger vi på senere, men lad os kigge på vores header-fil og se, hvad er det egentlig, vi får i den. Vores header-fil, den dækker sådan set vores HTML-dokument ned til, hvor vores header er slut. Det vil sige, at vi har selve head-tagget med de forskellige scripts og hvor stylesheets og så videre bliver loadet ind. Så har vi vores body, og endelig så har vi en div wrapper, og vi har head-sektionen, hvor vi blandt andet finder vores nav-tag. Bemærk, at i alle de her, der støder I på de her forskellige echo-sætninger, som I har været igennem i forbindelse med PHP og MySQL-ugen. Så her, det som HTML5 Blank og i det hele taget den måde, som WordPress-dokumenter er bygget op på, det er, at det er standard HTML, og i det her HTML, jamen der står PHP-scripts, som henter de forskellige elementer ind fra vores side. Her der kan for eksempel se, når vi ser det her image tag, så har vi source, og hvor er det billedet ligger. Get template directory URI betyder i virkeligheden, at her kommer der til at stå selve urlen til sitet, det vil sige i mit tilfælde, så vil der stå http mape/kea.dk, og så kommer mit stien til mit billede. Det samme her, hvor det er mit logo, der ligger her, jamen der er der et som href til mit link her, jamen der er der henvisning til startsiden. En af de ting, I vil bemærke her, det er, at når jeg for eksempel ser mit body, så er der et POP, der indhenter body class. Når vi kigger på vores HTML, og jeg siger inspect element, så bemærk her, at i min body, der er der står der class, home og logged in. Det som det betyder, det er altså, at WordPress genererer nogle standardklasser til alle mine forskellige sider. De her klasser kan jeg bruge, når jeg så senere skal til at style min website. Hvis jeg lige hopper tilbage igen her, og for eksempel går hen på side 2, så kan jeg nu se op i body, der er der både tilføjet en klasse page, page ID, page template, logged in, og der er sågar også en side 2 class. Det her det er altså klasser, som WordPress Core tilføjer dynamisk, og som jeg kan bruge, når jeg skal style min site. Op i head-sektionen, her der ligger meta charset, som den også får dynamisk. Der er mit title tag, som den får WP title. Det får den fra der, hvor vi indfører titelinformationerne. Det er jo, når vi er i inde her og kigger generelt. Og hvad er sidetitlen? Den er modul 7. Så det er titlen på siden, vi får ind i vores HTML. Se meta-charset. Og lige nu siger den her titel, fordi jeg er på side 2, så siger den side 2, modul 7. Hvis jeg gik tilbage til min startside, så vil den sige head, titel, modul 7.
Så på den måde så er der altså rigtig mange ting, de bliver hentet ind dynamisk ved hjælp af de her små PHP-sætninger. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeres stylesheet ikke bliver hentet ind, så er det fordi, det sker dynamisk via vores function PHP, som vi kommer til at se på senere. Men det er altså header, jeg skal gå ind og arbejde med, både hvis I vil loade ekstra ting ind, for eksempel som font awesome, hvis det er noget, I bruger i jeres site, eller andre biblioteker, scripts, så er det i header-filen, det foregår.